Godmorgen. I dag der er faktisk en meget, meget speciel dag. Bare ikke husk, hvad der er specielt ved den her dag. Jo, det er fordi, der er en lille pige, der hedder Jennifer, som bliver 7 år i dag. Sådan der. Tillykke med fødselsdagen. Og så skal du da egentlig også lige have noget lys. Se, jeg kan trylle. Se, så er der 7 lys. Det begynder at blive varmt. Skal vi prøve at se, om vi ikke kan puste nu sammen? Så skal vi lige have prøvet at sige 1 2. Og så skal du også være klar til at puste, når vi siger 3. Og pust. Rigtig mange tak for hjælpen. Vi ser 7 år, det er jo også en dejlig alder at være i. Man er stadigvæk barn, og man har masser af energi. Men nu skal du lige prøve at se nogen, som også vil sige tillykke til dig. Det betyder så lige, at jeg skal pille kameraet af her. Ja. Så skal vi lige prøve. Så skal vi gå på fuglejagt. Skal vi lige være helt stille? De er nogle sky, nogle af dem der. Se. Og hvad er det? Se. Det er Flakse og Piphans. Den blå, det er Piphans. Og den grønne bagved, det er Flakse. Har I ikke lyst til at sige tillykke til fødselsdagen til Jennifer? Hva? Nå. De har ikke lyst til at sige særlig meget i dag. Og så vi hen på deres lys. Men endnu en gang, rigtig mange tillykke med din fødselsdag, og håber du får en rigtig god dag. Hej.